Hej og velkommen tilbage til Fyraften sæson 3. Hold kæft, det er fedt at være her. I dag får vi besøg af en gammel kending. Hej Nico. Hvad fanden, du kommer tilbage fra Mauritius. Det er jeg sgu. Har det været godt? Det har været mega fedt. Det er godt. Men ja. Skal vi ikke gå ind i studiet og tale lidt om Jo, lad os gøre det. Let's do. Velkommen tilbage til Fyraften podcast sæson 3. Hej Nicolas. Hej Kulle. Længe siden. Nu så vi dig lige i introen. Ja, det Du er jo du ligner dig selv. Du ser godt ud. Ja, vi har også mistet farven nu, så. Har du det? Det er gået hurtigt. Har du været mega brun? Ja, jeg var sgu brun, da jeg kom hjem. Ja. Det var lækkert. Hvor har du været henne? Jeg har været på sådan en lille ø herude. Ej, det er langt væk. Lige herude. Jeg har været nede på en ø, der hedder Mauritius, nede i... Er det der, hvor de filmede X on the Beach? Jamen, det er nogen, der siger, ja. Men jeg har ikke set... Jeg så sgu ikke noget. Var du selv med i X on the Beach? Ja, det var jeg. Godt. Det er derfor, jeg tog derned. Nej, det var det ikke. Jeg har været i praktik dernede. Det var en meget anderledes oplevelse, men det var sgu fedt at prøve. Ja. Og for dem af jer, der ikke er vant til at lytte med her i podcasten, og ikke har gjort det de sidste par sæsoner, så filmede vi jo hele sæson 1, 20 afsnit, og de første 2-3 afsnit i sæson 2 sammen med dig. Så du har faktisk været med i 23 afsnit af Fyraften. Ja, det passer meget godt. Kan du ikke lige forklare lidt, fordi der er jo nogen, der har spurgt efter derude. Ja. Jo, men altså, jeg ved ikke, hvad der forklarer, men jo, altså det var jo sådan, at mig og Jones, vi stoppede med at arbejde sammen her i sommers, lige en sommerferien, hvor du overtog min rolle. Ja. Og siden da har jeg været i praktik jo. Det har været i cirka 3 måneder siden. Jeg kom hjem for 1,5 måneds tid siden. Ja, og så, altså jeg har jo ikke været inde over virksomheden mere siden da. Så det er jo lidt været baggrunden for, Ja. at jeg heller ikke var med i halvdelen af sidste sæson. Ja. Men du var lidt med på, du sendte nogle postkort i ny og næ. Det gjorde jeg. Det er færdigt, du hørte det, men... Hvor du lige opdaterede. Det kom lige i slutningen af alle afsnit. Ja, vi prøvede på at køre det der, men vi skulle ikke, hvor godt det fungerede. Altså. Det var fedt lige at høre lidt, hvordan lige få nogle updates en gang imellem i hvert fald. Det skal også siges, at vi drikker god grund vand i dag. Vi er lidt tømmermænd. Ja. Og klokken er kun lidt i 3, så det er ikke... Vi synes lige, at vi skulle holde en pause lige i det afsnit. Det er god stil lige at gøre i ny og næ. Og så tror jeg tror måske drikke så meget, synes jeg. Jeg tror måske kuren i dag er lidt mere vand og kaffe frem for dårlig aften lige at valg, synes jeg. Du kan godt bruge lidt. Fordi du ved det. Vi kan godt hente vi har masser af øl, ikke det? Skal vi lige hurtigt? Vi vil gerne have fikse en bajer til dig? Så skal jeg ud og have en øl, så kan I snakke videre. Ja. Grunden til, at vi har heddet dig med i dag, Nico, det er fordi, at vi tænker lidt, at afsnittet i dag skal handle om det her med at samarbejde i en virksomhed. Ja, Og jeg kunne forestille mig, i hvert fald i vores scenarie, nu er vi jo alle 3 venner, så det er jo lidt en anderledes oplevelse, hvorimod at... vi har været venner engang. Ja, for satan. Nej, men altså, det er jo lidt en anderledes oplevelse i hvert fald at være venner i en virksomhed og få det til at lykkes frem for, hvis man bare er hardcore kollegaer. Ja. Og det er ikke nødvendigvis kun vores virksomhed, vi skal snakke om i dag, men også lige så meget generelt det her, hvordan det er at samarbejde i en virksomhed. Vi havde lidt håbet på, at der kom lidt flere altså dejlige spørgsmål fra jer omkring det. Men der er ikke kommet så mange. Der er kommet lidt i forhold til internt i vores egen virksomhed, men vi skal prøve at tage jer igennem den her snak så godt som muligt. Er det ikke korrekt, gutter? Jo, det tænker jeg. Hvordan, først og fremmest, Nico, hvordan er det at være tilbage i studiet? Det er sgu sjovt. Altså det føles som om det er en uge siden kun, når man sidder her igen. Det føles ikke så uvant. Altså, nu har også været med i mange afsnit, men det er sgu meget fedt at sidde her igen. Jeg tænker lidt, vi i den forbindelse, Nicolas, lige kan starte med at spørge dig, hvordan ser hverdagen anderledes ud nu, efter du ikke arbejder i Djur længere? Jeg har ikke nogen penge. Jeg kan da klare mig. Jeg bor jo hjemme jo, så det er ikke fordi, at det er... Nej, det er jo ikke fordi, at jeg mangler penge på den måde. Skal du sige. Nej. Jeg har ikke noget job, siden jeg kom hjem. Jeg har ikke haft et job endnu. Men du får vel SU, men det er heller ikke så meget af det? Nej, jeg får ikke så meget i SU. Hvad får man i SU, når man tager den uddannelse, du gør? Jeg får 2500 om måneden. Altså, det er jo nok til at køre tingene rundt. Jo. Altså, det er jo heller ikke så meget det med pengene, det er mere det. Altså, nogle gange, når jeg kommer hjem, hold kæft, jeg keder mig, mand.
Så jeg vil fandme gerne engagere mig i noget igen, ikke? Hvad laver du, når du kommer hjem fra skole? Så læser jeg, og så træner jeg, og så er det aften, og så dagen ligesom gået. Ja, også at du har fået en bane på. Ja, så det er vel også noget, der går vel også noget tid i... Ja, en gang imellem gør der. Det er ikke sådan... ikke for at snakke om det her, men... det er de første kæreste jo, det er ret spændende. Ja, vi er ikke seriøst af nu, altså ikke fordi vi tager dem hver dag. Men ja, der er noget, der kører der. Desværre derude, I var for langsomme. Nej, men ja, det er rigtigt, Jones. Men ja, altså primært det der med at engagere sig i sine interesser, ikke? Jeg vil gerne have et eller andet igen at gå op i. Men du skal jo til jobsamtale, eller har været til jobsamtale med et rejsebureau, kan det passe? Ja, altså jeg ved ikke, hvor meget man kan kalde det en jobsamtale, men det var bare sådan en snak, hvor vi bare lærte hinanden at kende endelig. Og så fortalte jeg ham så om, at jeg synes, at hans virksomhed var virkelig interessant, og jeg synes, det kunne være fedt at prøve at arbejde i den. Og det var sådan det var det her rejsebureau, der hedder De Brede Planker, som er en gut, der for cirka 8 år siden stiftede sit eget rejsebureau. Fordi han var så inspireret af det her med off-piste ski og surfing. Er det derfor, det hedder De Brede Brædder? De brede planker. Er han god til ski så? Ja, han er virkelig god til det. Men han fandt så en pain i, at når han var ude på de her skiture, så havde han svært ved at finde et sted, hvor der var de her uberørte piste. Off-piste. Ja, det er det, man gerne vil, eller hvad? Ja, han vil gerne ud at have de her steder, som er sådan helt, hvor man er helt fri, ikke? Og helt fucked også. Ja. Kan være helt fucked i hvert fald. Og det er sådan noget, han laver, så det håber jeg virkelig på, at jeg kan få lov at lave noget der. Og så, altså jeg sidder lidt og tænker lidt forretning nu. Altså hvis du bliver ansat der, så kunne du snildt lige køre den opgave hen til os. Jeg har allerede snakket, allerede da jeg var derude, så fortalte jeg ham om, at jeg havde arbejdet her før, og jeg kendte nogle venner, som var vanvittigt gode. Selvfølgelig Danmarks bedste til at lave videoproduktion. Har du egentlig fået en anbefaling med på vejen fra Jonas af, egentlig, da du stoppede? Nej, der er ikke. Jones. Skal man det? Ja, du skal lige skrive en anbefaling. Hvad hvis jeg ikke er glad for Lige ned i lommen med anbefalinger, så kan han vise den til kommende arbejdsgiver. Ja. Nej, men det kan du sagtens få. Du er god til at sutte. Ej, men det er også fedt, fordi at, altså, jeg er ret sikker på, at jeg kan huske, om man har en, eller om han ikke har nogen ansatte. Men han har næsten ingen ansatte, så det er også sådan lidt... Han har snart en ansat i hvert fald. Ja, tjak. Og så ruller julen, ikke? Nej, men det er også ligesom at være tilbage i iværksætteri, så ikke? Fordi det er ikke en ny virksomhed, men altså, vi er jo ikke det her, hvor der er 100 ansatte eller noget. Hvad er ønskescenariet i forhold til den ansættelse? Hvad er du i forhold til beskæftigelse? Hvad havde du, altså hvis man nu tænkte i fokusområder? Hvad jeg gerne vil lave der? Ja. Jeg kunne godt tænke mig sådan at udvikle hans koncepter, og sådan hvordan han har sin kundekontakt, og hvordan han ligesom hvordan han også sælger sine rejser. Ja. Jeg snakkede med en jeg kender, som var på en af hans surfrejser, som fortalte, at han synes de havde sådan en virkelig fedt community på de her rejser. Ja. Han tog alene afsted, så han har en familie, men så var der ligesom sådan et fællesskab derude. Ja. For alle de her folk. Det der fællesskab kan man godt arbejde lidt på, tænker jeg. Og så også bare vækste hans virksomhed. Hvor gammel er han? Mega fedt at være med i. Jeg tror, han er omkring de 30. Okay, spændende. Ja. Jeg skal lige sige, at skærmen der, den virker ikke. Vi har prøvet 2 gange nu at få den til at holde ved, men der er noget galt. Det må jeg jo klage til Asa om. Slap af, mand. Nej, jeg ved ikke, hvad der er galt. Men vi slukker i hvert fald bare tv'et. Ja. Og så er det sådan der. Så kan I selv forestille jer, at der står, at vores hjemmeside, hvor der står Ijur heroppe, på dem, der ser med på YouTube. I virkeligheden er det jo fuldstændig ligegyldigt. Altså dem, der i hvert fald lytter på der Spotify. Ja. Right. Jamen fedt, Nico. Det er godt at høre, der sker lidt i hvert fald. Ja. Hvad med skolen? Hvordan står det til med det? Jamen det går egentlig, altså det går som det går. Altså det meste er egentlig rimelig spændende. Der er selvfølgelig også sådan er det. Lidt nedtur en gang imellem. Ja. Men altså det skulle bare klø på, fordi til marts er undervisningen færdig. Så skal jeg bare skrive en opgave, og så er det færdigt. Så er du helt done med skole. Hvad har du så fået ud af den uddannelse? Hvad kan du bruge den til? Jeg kan bruge den til at læse videre. Så du læser videre for at læse videre? For at læse videre? Det er faktisk sådan, det hænger sammen. For det er sådan, det hænger sammen, ja. Fuck, man, der er jo... Det lyder fandme ikke sjovt. Alt hvad der ikke er erhvervsuddannelse, er vel bare at læse videre for at på sigt om 8 år få et job.
Ja, altså jeg kunne jo godt gå ud og få et job bagefter, men det er jo ikke, altså det er jo ikke det, jeg gerne vil. Vil du gerne tjene boksen? Så kan jeg sidde i en reception på et hotel eller sådan noget. Det er måske det, jeg kan få et job. Okay. Så kunne jeg lige så godt være med at tage den uddannelse næsten. Ja. Så det får at læse videre. Og hvad vil du gerne læse videre så? Planen er, at jeg skal læse en bachelor i innovation og entrepreneurship. Og det kan selvfølgelig lyde dumt, fordi man kunne jo bare starte sin egen virksomhed og lære igennem det. Ja. Men det også giver adgang til, det er ligesom at være sådan en... der er mange virksomheder lige nu, der ansætter folk til simpelthen at være innovative. Så det, du har den uddannelse, gør, at du kan komme ind og være projektleder i store virksomheder for det at innovere virksomheden, altså skabe nye ting. Jeg vil gerne have lov til at være lidt kritisk i det her program lidt. Må jeg stille dig et kritisk spørgsmål nu? Jeg vil lige starte med at spørge dig om, at hvis du måtte vælge helt frit, vil du så gerne være på uddannelse? I forhold til hvad? I forhold til, at jeg ved, at din mor hun presser dig lidt hjemmefra med at tage en uddannelse. Det er overhovedet ikke min mors valg. Det er det ikke. Jeg har bare før hørt dig brokte over, at det måske ikke lige har været... der ikke har været den store begejstring over, hvis du ikke skulle tage en uddannelse hjemmefra. Det er rigtigt. Altså mere end normalt. Ja, men altså i sidste ende føler jeg mig ikke presset på nogen måde. Altså jeg føler mig ikke presset til at skulle tage beslutninger i forhold til nogle andre. På nogle andres bekostning. Det gør jeg overhovedet. Altså for eksempel, nu du nævner det der er jo heller ikke, altså der er jo ikke mange fra min familie, der synes det var fedt, at jeg skulle til Afrika. Altså de siger, hvorfor kan du ikke bare tage praktik i Danmark, så kan du også få et job der bagefter. Så tænker jeg, altså det vil jeg gerne det her. Så det var også min egen beslutning. Men jeg forstår godt, hvad du mener. Jeg tror, der er mange, der er sådan presset hjemmefra på, at det skal de, og så føler de sig presset, og så gør de det. Ja. Jeg tror i virkeligheden, altså det der med pres hjemmefra og for omgangskreds og sådan noget, det er jo... Jeg ser det som noget lige så positivt som negativt. Måske mest negativt. Men det handler jo... Altså, det handler jo i virkeligheden om, at folk vælger en det bedste. Og så er det jo måske nogle gange en lidt anderledes metode, man gør det på. Men man hører meget om det der pres hjemmefra, og du skal det her, og vi vil have, at du tager en længere uddannelse. Men i virkeligheden er det måske bare fordi, at altså, man vil det bedste, og man måske ikke selv har opnået det. Eller selvfølgelig kan man også sige, at hvis det nu er opnået, så skal man gå samme vej. Men ja. Det giver mening. Så længe jeg føler, at jeg udvikler mig under den uddannelse, altså jeg føler, at jeg lærer nye ting, og jeg får øjnene op for nogle nye ting, jeg synes, der bliver interessante, så synes jeg, det er fedt nok. Men der skal også, altså vi skal også føle, at jeg udvikler mig personligt. Ellers kan det sgu være lige meget. Men jeg tror det er godt, at man bliver holdt lidt i halen, altså mange gange, og altså har nogen, som prøver at lade en gå i en eller anden retning, hvis man ikke sådan selv altid lige gør det. For så kan man jo selvfølgelig selv gøre det og handle ud fra det, som der bliver anbefalet. Men ja, giver det mening, det jeg siger? Ja, det synes jeg. Der er selvfølgelig også dage, hvor jeg tænker, at det her det er spilletid. Hvorfor sidder jeg her? Det her får jeg ikke noget ud af. Det vil der jo altid være, men der er også mange dage, hvor jeg tænker, okay, det er faktisk fedt, jeg har lært det her, og jeg har snakket med nogle mennesker, der er eksperter i det her, og fået øjnene op for nogle ting. Fedt. Uddannelse er sådan lidt jeg ser lidt som en lidt mere langsomlig proces, end hvis man nu selv skulle ud og erfare det. Fordi det kan man jo gøre i fuldstændig eget tempo, men det skaber jo også nogle ret, synes jeg, gode rammer for, at man så også får gennemgået det. Fordi nogle ting vil jo, som du siger, ikke være særlig fedt, hvor andre ting er jo ret fedt at have erfaret det. Ja. Men drenge, nu snakker vi om samarbejde. Og jeg kom til at tænke på, Nico, vi startede jo virksomheden af Djur sammen for små 2 år siden, 1,5 år siden. Næsten 2 år siden. Hvad har det bedste været ved at have et samarbejde med en af dine gode kammerater? Eller hvis vi er gode kammerater selvfølgelig, det ved jeg ikke. Jo, det synes jeg da stadig vi er. Hvad har det bedste været? Altså hvad tænker du sådan rent sådan arbejdsmæssigt? Ja, arbejdsmæssigt, ja. I forhold til at vi har været 2 venner. Eller 2 faktisk nærmest altså rigtig gode kammerater. Ja. Vi var jo til fester hver weekend sammen og tog i byen. Og jeg tror det fedeste har været det der med, at man kunne fejre sin succes med en anden person. Men det kan du også gøre, hvis du ikke er venner jo. Ja, det er rigtigt. Altså du mener, altså i forhold til hvis man bare var kollegaer og altså nu at man er venner i stedet for. Altså jeg har jo mange venner, jo altså ikke gået sådan venner, men venner fra Danmarks Radio, men jeg ser dem kun når jeg er på arbejde. Ja. Og der er en helt anden måde. Jeg tænker mere sådan i forhold til, at det jeg synes har været det bedste ved det, er at vi ligesom har haft nemmere ved at snakke om. Nej, vi har faktisk haft på tider svært at snakke om ting, men igen så har vi også haft nemmere ved at svare på ting, fordi vi kender hinanden så godt.
Ja. Så der er ikke sådan noget, vi synes... Altså, jeg vil snildt kunne sige til dig, hold din kæft, eller sådan noget. Og det samme ville du kunne gøre med mig. Det ville jeg ikke kunne sige til f.eks. Nikolaj for det. Det ville være måske lidt sådan lidt, okay, bro, aktivt. Forstår du mere? Altså man kan være mere ærlig. Ja, måske. Men det jeg mener med at fejre succeser, jeg tænker mere sådan, du kan godt fejre succeser med dine kollegaer, hvis de bare er dine kollegaer. Men jeg synes også, det er noget andet, når du har et venskab til den her person, fordi det er bare federe at fejre med en af dine venner. Ja, jeg kan huske, at vi omsatte for de første 100.000. Ja. Så lavede vi 100.000... så holdt vi sådan en lille kom sammen for vores venner. Købte Moët. Altså selvfølgelig man så jo lidt stolt sådan. Altså det gjorde man jo. Købte Moët. Vi købte Moët. Jeg tror vi købte meget 2 eller 3 flasker Moët. Ja. Så kom drengene og ja. Så er der champagne. Altså, det var sgu meget sjovt. Var det der I fik champagnesablen egentlig inden for lejligheden? Nej, det var Oscars far, der fik gav den til fødselsdagsgave, tror jeg. Så. Ja. Men det rent så kunne man lige hive resten af sin venneflok ind. Det var meget så fedt. havde man noget sammen som venner jo. Ja. Som man ikke havde med andre venner. Hvad var det værste så, ved at arbejde sammen med sådan en? Der er mange. Nej, det værste, altså det tror jeg er rimelig let. Det værste er, at det går ud over ens venskab. Det gør det. Det værste er, at man ikke kan sortere venskabstid fra arbejdstid fra hinanden. Fordi så hver gang jeg kan bare huske, når vi var sammen til en fest eller andet, så begynder vi at snakke om arbejde. En fyraften sgu da. Man kan ikke lade være. Nej, men det er rigtigt, det er nok. Jeg kan faktisk huske en periode, hvor vi kom hjem til en af vores kammerater, der hedder Esben. Og så ligger den Nico op i sofaen, og det første spørger mig om, det er sådan, nå, har du hørt fra den her kunde, Nico? Og det var sådan fredag aften. Og så begyndte vi at snakke, og så ja. Det er nok, det er du ret i. Ja. Og jeg synes, jeg kunne mærke det lige fra... lige det, da vi havde sat sådan en dato for, hvornår du overtog min rolle. Og det var lige en distortion, kan jeg huske. Og jeg kan huske, jeg tror vi havde 3 dage sammen, eller sådan noget, 2 eller 3 dage sammen på distortion, hvor det var sådan, altså, det var ligesom at være venner igen. Okay. Altså forstår du, hvad jeg mener? Det var ligesom sådan en sten, der røg ind i skulder. Altså vi blev ligesom rigtig venner igen, synes jeg, for de dage af der. Jeg synes bare, der var så stor forskel fra da det stoppede, til at altså, der var intet arbejde mellem os mere. Men jeg tror også, der er noget om, at vi ikke så hinanden overhovedet så meget. Ja. Altså imens vi arbejdede sammen? Nej, der vi ikke arbejdet sammen. Der kunne der sagtens gå 2 uger, før vi så hinanden igen. Ja, det er rigtigt. Jeg tænker også, at man får jo, når man ikke arbejder sammen med, og ikke er kollegaer som venner, så fjerner man jo også alle de forpligtelser, man har til hinanden. Fordi at forpligtelser i forhold til et venskab er jo helt anderledes i forhold til forpligtelser i forhold til en kollega. Ja. Fordi man er jo på mange måder afhængig af en kollega, måske på andre måder, man er afhængig af en ven. Forstår I, hvad jeg mener? Ja. Altså at man har, hvis man nu har en deadline, der skal overholdes, så bliver man jo nødt til at overholde det, frem for hvis man nu bare er venner og siger, så kan man selvfølgelig have nogle anderledes former for deadlines med, okay, sharp klokken 20, vi skal mødes på S-toget, inden vi tager til fest. Men det er jo så lidt en anden sammenhæng, hvor at man... jeg tror, det du siger er, at der blev fjernet en eller anden form for seriøsitet, der gjorde, at venskabet kunne spejle mere igen, altså kunne bryde lidt mere igennem igen. Ja, for det var som om, at altså, arbejdet var blevet 90%, og venskabet var blevet 10%. Ja. Det kan mening. Det var vi dårlige til at balancere, rigtig dårlige. Var det? Det synes jeg, vi var. Ja. Men altså, hvordan går det med jeres samarbejde egentlig? Kunne jeg godt tænke mig at høre. Jeg tror det er altså lidt på samme måde, det her med at man begynder at snakke om anderledes ting. Men altså jeg føler lidt, altså vi så mig og Frederik, vi så ikke rigtig hinanden før. Nej. Vi så man, du ved ikke, sådan sammen 3 gange om året eller sådan noget. Ja, maks 4 gange i år. Så og det var ofte sammen med andre mennesker også. Det var ikke fordi, altså vi har jo ikke på den måde efter efterskoletiden har vi fandme sjældent bare mødtes os 2 alene. Det har vi, jeg tror ikke vi gjorde. Nej. Der har det altid sammen med Robert eller nogle andre drenge. Men når jeg lægger mærke til, det er når vi er færdige herinde på kontoret og tager hjem, så har jeg svært ved sådan at nu skal vi også lave noget sjovt jo. Nu skal vi lave noget drengerøv. Ja. Og så det eneste vi lige kan finde på, det er at drikke os videre. Altså bare drikke videre for hvis vi har lavet podcast sammen, ikke? Altså det er ligesom i går, der havde vi også podcast, sendte vi jo sammen med Albert og dem og der så vi det tømme i dag. Og så altså du ved, jeg synes det er svært så begynder du at råbe op, og så ligger jeg på min telefon og sådan, nå, hvad skal vi lave nu-agtigt? Skal vi lave et eller andet? Jeg hørte jeg der brokte over, at jeg ryddede op. Overhovedet ikke. Nej, det er ikke sådan men. Så begynder du at rydde op, med de fucking svin. Nej, jeg mener, forstår du mere? Ja. Altså der er sådan en, så hvad gør vi nu-agtigt? Fordi der er sådan. Det er svært ved at bare være sammen også. Og det er det, at det er jo også en af de grunde til, at jeg har, hvad kan man sige, har været meget stresset i forhold til at arbejde, fordi at det netop
udelukkende er arbejde, det handler om. Fordi vi er gode til, at alt handler om arbejde. Som du selv siger, at når vi så tager hjem, så snakker vi enten videre med arbejde, eller så går jeg lidt og rydder op, og du sidder lidt på telefonen og gamer lidt first person shooter eller andet. Ja, fucking fedt. Tactical. Kom ind at mig. Johnny A.S. Så skal vi tage game sammen. Ja. Men altså, det handler meget om det her, også generelt set, det her med samarbejde med ens venner, så fuck, det er dangerous. Altså det er en farlig ting for mig at se, fordi at jeg startede på et tidspunkt for lang tid siden i 15, og det var jo langt fra lige så seriøst som det her, men ideen var der til at starte en virksomhed sammen med en af mine bedste venner, og vi har aldrig været så meget uvenner som dengang, fordi at vi var bare ikke enige, altså i forhold til forretning, men vi var skide gode venner, og på mange måder så smittede venskabet også lidt af i forretningen. Vi var, i modsætning til os to, Jonas, så er vi gode til at være rigtig seriøse, når vi er sammen, hvor ham, en af mine bedste venner, det var meget sådan useriøst, og det gik bare op i snak og bajer. Altså, jeg kan huske, vi skrev vores første forretningsplan på en tom kasse øl. Seriøst? Så kan man ligesom godt, så kan man ligesom godt fornemme, hvor det ligesom er, hvilken retning det ligesom tager derfra, vil jeg tro. Men ja, altså. Men det er også, altså en ting også, sådan forpligtelser, altså noget jeg også der mærke til, Nico, dengang vi arbejdede sammen, det var, nu er noget en anden ting, fordi du også er medejer, så du har automatisk noget forpligtelse, men hvis jeg ikke kendte dig som ven, og jeg havde dig ansat, så ville jeg jo kunne sige til dig, bro, eller ikke bro, så ville jeg nok sige, Nicolas, du skal gøre det her, det her, det her, og sådan er det bare. Det havde jeg ikke, det havde svært ved med dig, fordi så kunne du sige, det gider jeg ikke lige nu, fordi du, altså, forstår du, hvad jeg mener? Jeg blev tit irriteret, fordi jeg følte ikke, at jeg sådan kunne bestemme over dig, på samme måde som hvis jeg var en rigtig arbejdsgiver til en rigtig ansat. For du følte jo også, at du havde en eller anden ejerskab over virksomheden, fordi du var med til at starte og sådan noget. Hvis vi fik ansat en nu til, hvad ved jeg, 20-30.000 kroner om måneden, så ville vi jo kunne sige, så er vi vilde til den person. Altså alt efter kontrakt selvfølgelig, ikke? Men der er jo ikke, altså, der er jo ikke den samme. Man kunne sagtens sige, men det gider jeg ikke lige nu, eller sådan. Bro, kan du lige og det, der er ikke noget sådan formelt på det. Kan man jeg tror det handler jo om, at man heller ikke har lyst til at være en idiot, når man samtidig venner. Altså at sige, hvis du nu det, og det kan man jo godt lidt over for en ansat. Altså ikke være en idiot, men man kan godt. Altså når jeg er på DR for eksempel, jeg bliver da også hundet rundt med. Nu noget en udstyr, og så det, og så mødes vi klokken 9 før der, og sørper, du og gør det og det. Det er i hvert fald et mere formelt forhold, man har til hinanden, når man ansætter, man giver penge for en vis form for arbejdstid. Altså når du møder ind på arbejde, eller du er to venner, der møder ind på arbejde, så er det jo ikke fordi, at i det sekund, du går ind ad døren til arbejdet, så er I ikke venner mere, så er venskabet væk, og så er det formelt arbejde. Sådan fungerer det jo ikke. Og det tror jeg, det er det, der er svært at skelne imellem. Ja. Jeg tror, det er der, vi har en fordel, fordi vi begge to har egen del, og det vil sige, at vi begge to vil det bedste for firmaet. Jeg ved godt, du også gerne ville det bedste for firmaet, Nico, men det var bare ikke så meget mist for dig dengang. For du havde jo din månedsløn, og du, hvad ved jeg. Så du havde ikke på samme måde noget mist, som mig og Frederik har endnu. Så jeg tror, der kommer noget ekstra gejst i tingene. Der skulle måske have været et andet fra starten af, vi ikke har sat helt fast på en eller anden måde. Sådan det. Man lærer alt, kan man sige. Men jeg synes i hvert fald, det er en spændende snak. Altså, jeg tror også, det er det, som nu kommer vi igennem nogle spørgsmål lige her med et øjeblik. Jeg tror, det er det, som er i hvert fald, når man driver noget med en som også er en ven, altså et foretagende, så det er lidt det, som kan være hele, hvad kan man sige, både det positive, men også en problematik. At det er med at finde balancen. Og jeg tror stadig vi er ved at finde den, Jonas. Fordi at kan man sige, det er jo heller ikke meningen, at i forhold til mig, at nu er vi meget, meget forskellige. Altså jeg tror du er lidt mere sådan på-agtig. Jeg er sådan, hvordan fanden skal jeg forklare det? Du er med mig sådan, så gør vi det, hvor jeg er mere sådan, nu skal vi lige, jeg vil gerne give den gas, men jeg har også lige brug for lige at lande, eller jeg har lige brug for lige at i hvert fald lige gå ind i mig selv lige et øjeblik, før vi lige gør det her. Hvor du handler mere sådan lige på hårdt, og jeg er lidt mere sådan øjeblik, som man siger. Til ord. Okay. Men ja, det er jo det, vi stadig er ved at finde ud af, for at vi får det bedste samarbejde op at køre, og vi begge to kan, hvad kan man sige, at det begge to giver mening. Men jeg tror også, jeg tror også, det er vigtigt lige at pointere, at jeg tror, hvis der er nogen af jer derude, der er i gang med at starte virksomhed, ens ven, skriv en kontrakt.
Ja, lige meget hvor mærkeligt. Lige meget hvor mærkeligt det føles mærkeligt, men du selvom at kontrakten bliver hævet frem, så er der stadig en forpligtelse og en forventning til begge parter lige pludselig. Og hvis det er, altså, og så hvis det er noget, I starter op sammen, så lav en 50-50 fordeling, så har I begge to lige meget at miste. Jeg tror man er mere villig til at fuck tingene op, når man er venner i en virksomhed. Det tror jeg bare. Så jeg tror det er ekstra godt at have kontakten på plads, fordi at hvis man nu fucking bliver uvenner, altså hvis man nu er rigtig gode venner, men bliver uvenner, så er man fandme også bare uvenner i rigtig lang tid, hvis ikke resten af dagene, tænker jeg. Ja. Hvis der er et eller andet virkelig, altså der. Ja. Jeg tænker også, altså vi har jo en kontaktkulde, så hvis der er nogen, der har, det er jo en meget fin kontakt til to venner. Så hvis der altså, nogen, der har brug for, det er noget, altså det er jo, der findes masser af skabeloner til kontrakter derude, om det så er ansættelse eller altså i det her tilfælde et interessantskabskontrakt. Og de ligger derude, de ligger på virk.dk faktisk, hvor man frit kan benytte dem. Så skal man selvfølgelig lige ind og tilpasse dem i forhold til sig selv, men skabelonerne ligger der, og det tager 2-3 timer at lave den her, og så skal man måske lige have gennemgået den sammen med en eller anden advokat. Jeg havde en advokatven, eller ikke advokat, men han var ved at uddanne sig som jurist, og kunne lige se igennem den, eller ikke se igennem den, kigge i den og se, hvad der ligesom manglede, og hvad der var godt. Så det er i hvert fald klar anbefaling. Ja, selvom det føles mærkeligt. Frem med det formelle i virkeligheden. Altså, det er selvfølgelig fedest at være uformel, når man er venner i en virksomhed, men jeg tror også, man bliver nødt til at beholde en vis form for formalitet, altså på tingene, hvis det skal give mening. Men man er simpelthen nødt til at se det som et arbejde, fordi altså lige meget hvor mærkeligt det lyder, lige meget hvor gode venner man er, når man starter op om sådan noget her. Det er jo ikke fordi man tænker, vi er jo venner, så vi kan jo altid stole på hinanden. Men når først penge kommer i spil, så bliver det lige pludselig vigtigt lidt højere. Sådan er alle mennesker simpelthen. Altså man bliver simpelthen nødt til at forpligte sig til hinanden, lige meget hvor gode venner man er. Det skal man bare gøre fra starten. Ja. Og i den her forbindelse, så tænker jeg, at vi lige kan hive fat i Alex Sture For, som skriver på Instagram: beskriv den bedst mulige måde at kunne få oprejst et firma med en bekendt og ven. Meget fint spørgsmål. Altså, det er lidt den snak, vi er inde på, det her med formalitet og huske at afstemme med hinanden. Hvad tænker I? Forventningsafstemme i hvert fald, ikke? Altså, jeg kan også huske, det var meget vigtigt for mig, Kulle, dengang at du kom med YouTuber, at jeg vidste, hvor meget tid du ville give det. Fordi at man kan hurtigt blive indebrændt, hvis man føler, at man bruger mere tid end den anden person. Ja. Det er noget, man ikke lægger mærke til, men lige pludselig så tænker man, nu har jeg brugt 3 timer mere end min kollega, og så bliver man bare sådan fucking irriteret, og så er det bare godt at have en kontrakt, og så kan man sige, bro, du har skrevet under på 8 timer om dagen, og så er det kaffen også det, du lægger i det. Eller noget af den stil, ikke? Så jeg vil også sige, at prøv at læse spørgsmålet igen for det. Bare lige så lige for... Beskriv den bedst mulige måde at kunne få oprejst et firma med en bekendt /ven. Ja, kontrakt. Find ud af, hvad for en virksomhedsform, der skal til. Find ud af, hvad for nogle roller man har. Det er også noget, vi har snakket meget med vores... apropos roller, vores mentor Morten om, dengang vi havde en mentor, at man skal fandme have styr på sine roller og sit arbejds, altså hvad for nogle områder man har, så der, altså især når man ikke er så mange i virksomheden. Ja. Men altså ansvarsområder, få dem fordelt. Altså hvis man er 2-3-4 venner, der er jo nok at tage fat om. Vi har jo i vores kontrakt, Jonas, står der også, hvad vores forskellige ansvarsområder er. Og det er jo det, vi tager udgangspunkt i hver dag i vores arbejde. Og så kan det godt være, at nogen gange så ligger jeg lige og kigger med der, og så kigger du med der, og så altså, det er jo ikke fordi vi i stedet ikke rører. Altså, nej, men hvis det er jo ikke kigger videoer igennem, eller jeg ikke lige kigger på det niveau eller sådan noget. Det er jo ikke der. Men hvis der nu skulle opstå nogle konflikter, så kan man jo altid sige, jeg skal ikke tage mig af det her, og du skal ikke tage dig af det her. Fordi hvis du en dag kommer og sagde, den her video, som er blevet redigeret og sendt ud til en kunde, altså de er bare ikke tilfredse, og det er din skyld, Kulle. Så kan jeg lige gå i kontrakten og sige, gud du røv, det er din skyld. Altså forstå mig ret. Selvfølgelig så er det et fælles ansvar at drive en virksomhed, men man skal også bare huske at tage udgangspunkt i de ansvarsområder. Ligesom at hvis jeg havde glemt at få indberettet moms, eller ikke havde sendt en faktura, så ville jeg aldrig kunne give dig skylden, fordi det er mit ansvarsområde at stå for alle de der administrative roller. Eller hvis vi havde lejet en bil en dag senere end vi skulle, altså. Så er det jo bare mig, der skal bøde for det, fordi mit ansvar. Så får du slaps. Det står også i kontrakten, at vi må slappe hinanden på kinden, hvis... Nej. Men ja, altså, jeg synes, vi har været godt inde på det i forhold til det spørgsmål. Det synes jeg også, 100%. Formalitet og
kontrakter, ja, det indgår i det formelle. Forventningsafstemning. Og skal bare hygge sig. Og hvis man hader hinanden, så skal man ikke lave virksomhed sammen. Altså hvis man er sådan, hvis man bliver irriteret af at bare kigge på hinanden, det kan også blive et stort problem. Det er et dårligt udgangspunkt i hvert fald. Hvis man skal bruge så meget tid sammen, så skal man kunne holde det ude. Ja. Skal vi gå videre til næste spørgsmål? Lad os gøre det. Suran KR spørger, har I nogen samarbejdspartnere i Jur? Ja, vi har der en del. Altså samarbejdspartner, det er også en vidt begreb, ikke? Altså fordi at, man kan sige at vi i Jur, vi har jo lavet videoer til mange forskellige. Men altså lad os sige sådan noget som Genewords afsnit 2 med Louise. De har jo, man kan sige, de har jo mange samarbejdspartnere, fordi hver måned betaler for en ydelse. Hvor vi får måske en opgave fra en virksomhed, og så får vi måske 10 opgaver fra en anden virksomhed, ikke? Ja. Lad os sige, Enemark Petersen, det er deres største samarbejdspartner. Vi får cirka en video hver anden måned fra dem. Så der kan man sige, det er jo et samarbejde, vi har, et løbende samarbejde, og også inden for de sidste 1,5 år har vi også udviklet sådan en visuel identitet, der ligger til dem. Men hvor for eksempel hvis vi skulle lave en præsentationsvideo af Kates køreskole, det er en video, det har et budskab, hun skal bare præsentere sin køreskole, og så har hun ikke brug for mere video egentlig i hendes forretning lige nu. Men det er jo stadig samarbejde, hun har været tilfreds og sådan noget, så jeg ved ikke hvor vi skal definere. Nej, men jeg tænker også at det handler, altså selvfølgelig så handler det jo om det her med, om der er nogle faste samarbejdspartnere, ligesom Enemark Petersen. Man kan jo håbe på at alle kunder bliver faste samarbejdspartnere. Men jeg tror også ligesom at det handler om det her med, har man nogen freelancer, har man er der nogen der står for det her, altså man kan sige Genewords står for det der hedder online annoncering, ja. Og det er jo et samarbejde, tænker jeg. Og vi har jo Louis med ude. Til næsten alt, hvad vi filmer faktisk. Ja, og altså det er sådan nogle ting. Der er jo altid sådan nogle små samarbejder, hister her. Det er ikke fordi vi har nogen som, hvad kan man sige, ERP har jo stor betydning for vores økonomi, at de giver os en video hver anden måned cirka. Men ellers er det ikke noget, som er, hvad kan man sige, altafgørende for vores virksomheds eksistens. Fordi jeg tænker, der er mange virksomheder, der er bundet op på samarbejdspartnere. Og hvis der nu er en virksomhed, de samarbejder med, som drejer nøglen om at gå konkurs, så er de nærmest også nødt til at gøre det samme. Fordi at man binder så meget. Jeg tror også, det er farligt nogle gange at binde sig så meget op på et samarbejde. Man skal altid kunne have en plan B i hvert fald, hvis det andet går i vasken. Ja, men hvis man gerne vil se, hvad for nogle virksomheder har hjulpet i hvert fald, så kan man gå ind på vores hjemmeside. Der har vi et lille katalogsæk af nogle af de fleste af de virksomheder, i hvert fald de største virksomheder, vi har hjulpet, ikke? Jo, det kan vel også nævnes, at vi har afprøvet os, eller I har afprøvet med nogle partnere, som eksempel, der var en praktikant på et tidspunkt, eller har været 2 praktikanter. En. Og 2, ja. Ja, det er rigtigt. Julie. Der har været Julie, og så har der været ham, I havde en uge. Og så har der også været, I har også haft en sælger. Ja, der har været, vi har jo... ja, det er rigtigt, ja. Det er jo også samarbejdspartner, kan man sige. Ja. Det er rigtigt. Men det er begrænset, hvor godt det gik. Der har været lidt forskelligt. Det var et forsøg i hvert fald. Ja, det var et forsøg. Ja. Jeg tænker, at det var sidste spørgsmål. Nej, jeg tror faktisk ikke. Der var et andet, der var møntet på Nego, men det tror jeg, vi var lidt igennem i forhold til, hvorfor Nego ikke længere en del af virksomheden. Og det spørger Rasmus Jokumsen om. Vil du svare på det igen? Ja, altså... Bare lige konkludere det med få ord. Jeg tror, den største sådan faktor i det var jo, at vores samarbejde var ikke så godt til sidst. Og så tror jeg også, at... jeg tror, jeg skulle prøve noget andet. Ja, og jeg tror også bare, at der er så en mulighed i at have en, der var fuldtid i det. Ja. Så vil jeg da hellere have det, end en, der arbejder 2 timer om dagen. Ja, så det var en meget sådan solidarisk beslutning, kan man sige. Ja. Så det var noget, vi var enige om. Det er ikke sådan, hvor den ene siger sådan lige pludselig sådan, hey, jeg gider ikke mere. Men det er også fordi, du droppede bomben og sagde, at jeg skal til Mauritius 3 måneder. Ja. Det var noget, Nico ikke fortalte mig faktisk, før vi var til mentormøde. Ja, men det var jo aldrig rigtig planlagt. Det var noget, jeg undersøgte. Det er nok, men ja. Det blev først faktisk en realitet en uge, inden jeg skulle afsted. Der fik jeg styr på det hele. Men ja, det er en anden historie. Den har været igennem. Ingen sure miner, gutter. Fucking man. Fucking smadret. Nej, det er derfor, det er jo vigtigt, som vi selv siger, at, at man får forventningsafstemt med hinanden hele tiden, og man hele tiden... Og det er faktisk det, en kontrakt kunne have gjort, det var, at du selv kunne komme afsted jo. Ja, fuck, det havde også været nederen for ham, hvis han har haft det godt. Det kunne være fedt, hvis du ikke var afsted, var. Ej, det er fint. Så fint. Men ja, der er mange forskellige grunde til, at du ikke er med mere. Men også apropos ikke at være med mere.
Nico, du udviste lidt interesse for måske at være professionsansat på et tidspunkt. Ja, faktisk i går. Ja. På et tidspunkt her i går. Jamen, det er fordi, at kort fortalt handler det bare om, at sådan i skolen, der har vi sådan vi kører et par cases med sådan, altså realistiske cases, hvor vi har kontakt til nogle virksomheder derude. Og så er der bare flere gange, hvor jeg har tænkt sådan, altså løsningen på de her cases nogle gange været sådan marketing, videomarketing. Og så har jeg tænkt sådan, hvorfor ikke prøve et eller andet sådan, lad os afprøve det. Og derfor har vi jo snakket lidt om, at vi skulle prøve at jeg skulle prøve at tage kontakt, når muligheden var der. Ja. Så ja, lad os se, hvor det bærer hen. Det må vi tage en snak om bagefter. Det kan vi altid snakke om jo. Det kunne i hvert fald være. Men der er god provision, kan jeg sige. Og så kan du tjene en masse butters, hvis du er god til at sælge. Ja. Vi skal bare have fundet en eller anden, der er god til at sælge, fordi der er faktisk god indtægtsmulighed, kan man sige. Så hvis der er nogen, der lytter med, giv os lige en besked på Instagram, hvis du er hammergod til at sælge. Ja, altså virkelig god til at sælge. Og du skal ikke have noget i munden, det gider vi ikke. Altså nu har vi prøvet det der med, at man måske har lidt for meget i munden, ikke? Du må ikke have en bøjle i munden, for eksempel. Nej, præcis. Eller, okay. Det er også lummer det af. Det er sådan lidt, hvad hedder det, sådan en tømmermænds hjerne, der lige nogle gange spiller lidt lort ud. Ja. Det er også fint jo nogle gange. Det er fint. Sådan, Men jeg tænker, vi er nået til en afslutning. Ja, tak fordi du joiner os i. Det var dejligt. Ja, det var sgu meget fedt at prøve igen. Ja, skulle du lidt opstand af det? Ja. Jeg kan mærke, at jeg sidder og... Ja, det er det vildt varme. Nej. Det er det der spytfilter, det gør et eller andet ved dig. Nå, i hvert fald alle kære lytter derude, tusind tak fordi I har lyttet med. Gå ind på jeres Instagram, Fjord Podcast, stil os nogle spørgsmål. Det vil vi være mægtig glade ved. Kom med nogle tanker. Har I haft en fucking fed optur, en nødtur? Har I omsat for 1 million? Vi tager det gerne op. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor vi skal sætte det op, men det er meget spændende at høre. Det skal være et forum for os alle sammen. Mathias har omsat for 1 million. Det var det. Videre til... Jeg synes bare lidt hurtigt nu, når I siger det. Ja. Jeg synes, det kunne være fedt at høre derude, hvad andre har erfaringer fra det der med at have en virksomhed med en ven. Ja, skriv. Ja, helt sikkert. Der må fandme være mange. Altså, det kan da ikke være de eneste, der har problemer med det. Skriv en kommentar, så følger vi op på den i næste afsnit. Let's do. Det går spændende i hvert fald lige at følge op på nogle af de. Det er fedt. Helt sikkert. Det er nice. Ja. Så i hvert fald tusind tak fordi I har lyttet med. Vi ses i næste uge til eller lyttes ved i næste uge klokken 16 til endnu et afsnit Fyraften podcast. Vi ses. Skær. Hej. Brr.